Velkommen til den her video. Vi laver daily trend her. Vi laver daily trend med dem her. Ja, med dem her, ja. Ham der, han er lidt retarderet nogle gange. Og så har vi... fedt svin. Og vi har Ja, mig. vi har Vi har the angel. Vi har the crazy one. Og vi har the funny one. Ja. Det forstår I senere. I forstår det senere. We got the angel. Ja, jeg kommer bare lige til at kigge i hans kamera, fordi vi filmer på samme tid. Prøv at se her. Og så har vi the funny one. Nå, jeg vil bare gerne sige en ting, og det er... Det her, det er ikke... Prøv at se! Okay, nu ser vi lave det her sådan. Cristiano Ronaldo. I skal gå i Ja. skole. Ja. I skole. Damn! Ja, I skal gå i... Trend. Jeg er fuldstændig... I skal gå i... Jeg har et trend her, og I skal gå i skole. I skole! Ja, de er fuldstændig gas. Ham her er fuldstændig gas. De er fuldstændig gas. Hallo, se, de er fuldstændig gast. De er fuldstændig gast. Ja, og indtil der, så siger jeg adios, amigos.